Og velkommen til. I dag der spiller vi noget Rocket League, og det bliver nok igen lidt en lang video, sådan er det med det her, for der sker så meget, så det er svært at klippe så meget fra. Men vi spiller sammen med Saigi og Bimse og Damis og Shomi og Versinger. Og mig, Shomi, Damis og Saigi, vi spillede hele tiden, og så var det sådan noget med, at han var lidt AFK-Versinger en gang imellem, også midt i games og sådan ting, men vi spiller også bare mest for sjov, og så Bimse han... Ja, han smuttede også lidt en gang imellem og joinede igen, og det var sådan lidt kaotisk. Men det var meget hyggeligt, så jeg klipper det lidt sammen til en lille video. Enjoy. Joinede bare okay, 3, 2, 1 nu. Og Davis, han er, han er bare muted. Okay. Davis, han er bare muted. Okay. Uff, hey, Bimse, du må godt joine nu. Bimse er den eneste, der kan joine. Sådan. Jeg troede, jeg skulle. Fuck. Ej, du har den, Bimse. Det er dig. Der er du før. Ja, jeg har han. Davis, er du sikker, hvor du tør det? Bims, han er lidt base til kickoffs. Han er indover. Han er væk. Hvad er det for en bil, du har, Versinger? Ej, jeg misser den. Nå, han køber den der. Det er... Det er sådan noget for en film. Men jeg føler, at min kamerasætning er helt fucked her. Alle misser den. Bimse. Oi, oi. Nej. Det var tæt på det. Nå, nej, men. Jeg stopper den for der. Nej, okay, så rammer jeg Versinger. Indlæg, det kunne have været. Ja. Tommy fra væggen. Åh, det vi har Bimse som den ikke. Det var ikke engang. Ja, det er jo det ikke helt det her, så havde vi vundet. Damish. Hey. Damish. Åh. Oh. Oj. Hvad satan der, så han gør en mappet rundt jo. Jeg gider ikke. Jeg er nogen, der fik den fra min kamerasættings. Nej. Jeg har simpelthen været en nisse på spil. Kønne, det kan vi ikke gøre bekendt, det er afvist. Ja. Sorry, hvad tænker du? Jeg skal nok lade være Danish. Du må gerne kunne få lov til at spille den her. I har den, boys. I har den. Oj. Okay, er det... Det... Ja, det var sådan... Double 50-50. Ja. Hvem som var det? Dominated. Ja, jeg kan med kick-off. Jo, det kunne jeg godt. Det plejer jeg ikke. Jeg lægger den ind foran mål. Så lægger den lige op. Nej, kunne du dit fint? Jeg havde den. Nej, jeg troede du jump. Så er det. Jeg er ikke sådan voldsom en, der gør sådan noget, det er normalt. Det er mere Bimses arbejde. Er det ikke længe siden Damis er for døde? Bimse! Og så redder han den snart. Der redder jeg den simpelthen lige før. Ja. Det er uheldigt. Det var... Ja. Alt eller noget. Au! Det er, hvis det er Bimse, der er på sprunget. Det er ikke mig. Du tog min boost. Nå, så er det fair nok. Bårlig. Hvem så missede? Men han scorer! Jeg har så ikke lige noget boost. Det er... For du kunne have jonket. Ja, taktisk. Fuck, jeg er bange for Bimse. Et hop, altså. Du er lidt langsomt, Kønne. Du rammer den. Jeg kan ikke, jeg kan ikke finde ud af kick-off. What? Du ramte den? Men jeg kan finde ud af at lægge en vold ind over. Man kan kraft i med at lægge den der lige her op, du. Uff, så var jeg så godt lagt ind. Hvor er du safe? Det er toxic. Jeg er født toxic. Det er vimt også. Hvorfor står du derinde og camper, i stedet for at gå ud efter boost? Fordi det der... Det er en vigtig regel, Rocky. Det er, at man ikke lige skal tage boost, hvis man er sidste mand. Great pass. Great pass. Det var et miss. Jeg synes ikke, Bimse skulle have nogen point, der med der har. Har mål der, boys. Dobbelt mål med at spille på. Hvordan? Lige rette til et kontraangreb. Ja, det er altså ikke noget boost. Bimse? Men Saki har... Bimse! Det er noget Daniel, der er det der lille prik. Men Kønne er der. Og Versinger er der. Og Bimse... Oj. Ui, der er der. Der, den vinder du, den 50-50 der. Det er så en der, der laver jeg sgu lige en Nej, det var du helt flippet der. Bare det, der er ikke nogen der. Versinger han han går FK i mellemtiden. Jeg tror, fordi jeg venter på boost. Det er også okay. Bimse, det er andet hold, du skal tage, det er ikke... Jeg kunne ikke se på holden. Kom, skjorme. Det er min! Hvordan? Mask. Ja.
Du kan ikke køre hen, hvor jeg er. Det er farligt, det ved du godt. Okay, det var faktisk ikke... Hvad var touch? Det var faktisk godt touch. Og Bimse! Nej! 34 cast pumped fra Bimse Gaming. 34? Ja, 34. Ikke farligt prik. Simpelthen. Oi. Har der burde man næsten få assist for at ramme bolden i starten. Nå, ja, ja. To mand, og så smash. Jeg har Bimse den tæt på. Ej, jeg prøvede fake kønne. Men han kan ikke fakes. Åh, det kan godt ske. Ja, jeg prøver at smide den op der måske. Åh. Oh. Jeg krammer altså lige kønne på stregen. Men ui, det er ikke nok. Hvad er min boost her? Damage, han prøver lige at... Ja, det er sådan noget, der er ondt gjort. Åh, oh, for sat. Sådan, Bimse. Det skulle jeg selvfølgelig have regnet med. Åh, Bimse, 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 Bimse. Hallo, jeg dræbte Xiaomi, det er WEF! Nej! Bimse, Bimse! Altså, man, du skal også holde med bolden. Det er godt nok, at du også gerne vil springe folk i luften. Men jeg ramte... Du, hvorfor kører du ind i mig? Det gør da ikke. Hvad laver du kønne? Det var da Bimse, der kørte ind i mig. Toxic. Ja, lidt. Det er ked af. Fuck. Bimse, det er andet mål, du skal score. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Der skal være lige. Jeg fruer. Kæmpe rolle for damage game. Uff! Det kan gøre det, det er bare at prøve på den over mål. Jeg er død. Og der er en Bimse. Og så... Ej. Ja, der var jeg der ikke. Damage man. Altså damage man, hvad tror du det her? Den kommer højt. Jeg kan godt vise, hvad man gør, hvis det er... Sådan. Sådan gjorde man nok, ja. Ja, sådan. Hvad gør du? Bimse, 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 Bimse. Jeg henter boost! Hvem der kører bare lige der? Jeg skulle have boosten. Jeg tror ikke, det var boosten, du leder efter det. Og så tager jeg det kritiske briller på og siger, at det er simpelthen en demo. Og det er ham. Wait, bomber jeg ham ind i bolden? Wait. Nej. Øj, jeg dobbeltkiller mig! Det kan jeg ikke tillade det. Det var en god redning, det der. Hvem vil du sige god til det? Sådan der. Det var det, Damien som bare prøver, men... Hvem er det, der kører efter mig? Jeg er ikke noget til. Ej. Jeg er travlt med at overleve. Det kan du se. Wait. Igen. Ej, man. Så kan man lige høre, hvor Damien er henne. Hvor er han er i hvert fald på røven efter mig, inden boosten på scenen. Nej. Det var dig, der var skubbet mig derud. Okay, det var dig, der var efter mig, så jeg blev nødt til at køre derud. Missionen er lykkes nu, drenge. Nu må vi lige... What? Jeg kørte i dig der, hvordan fanden blev jeg sprunget i luften? Det er jeg ikke tilfreds med. Ej, I er lidt weak. Ah. Min tur. Nej. Nej, du har det sagt. Glem det. Ikke i dag. Vi tager nogle rumble på, tænker jeg. Okay. Altså, jeg skal lige hurtigt ordentligt, eller? Damage, kunne! Er der rumble også? Okay. Yes. Den er bare forfærdelig at ramme den der. Det bliver godt. Det er mig. Boom. Wait, jeg kom til at... Det var ikke min vilje. Jeg skulle bare boost. Så er vi sådan her. Vi tager den lige den her vej. Sådan. Den kommer alt for højt op. Okay. Au! Vær sikker! Hehe. Kom ind over. Holy... Nej! Jeg prøvede heller. Rumble settings bliver jo. Der var for meget fart på den. Jeg havde da sparet. Nej, Xiaomi, nej! Ui. Næsten. Wait, hvordan rammer I den så godt? Ja, det er ikke altid det. Wait. Nej. Så kommer Grandmaster Rumbleren lige. Det er min teammate, det der. Ej, for ingen tiltro til mig. Sorry. Det er fordi, jeg har lige været på med Bimse. Så meget fart på! Det skal jeg bruge til dræbsakki! Jeg har taget den der, nu du er super stærk på. Nå, ja, det er fordi jeg kørte ind i dig. Var der selv der frøs den? Ja. Det var lige før det virkede. Nice, au. Kønne. Sorry. Jeg vidste det. Nej! What? What? Hvordan forfor... Okay, jeg tror den skiftede så. Nej, det gør den ikke. Show me! Nej. Ja da! Oh, what? Det er sådan, man gør. Jeg kønner ham! Jeg har nemlig også... Jeg kønner Pigge, sorry. Ja, det gør ingenting. Ej. Damage. Er Damage ham også? Ja da!
Okay. Nej, nej, man kan ikke skrue ud over med pigge der. Det var nej, det var tre mål med pigge derude. Det er friendly fire. Jeg er ikke så god til at styre. Eller skyde. Men du er god til demo. Nej! Åh, oh, losset til det tavle, det der Shomi. Oh, Bebs, du har skåret to mål med et, nu skal du holde. Ja, nu, det er unfair, det er unfair, det er unfair. Jeg fik den dårlig på mig. Oh, jeg fucker lige den her. Ah, men, oh my god. Hvordan lossede du til den? Ja, ja, det var sådan en punch ting. Skalabang. Det første ikke pikkemål. Men der var pikket til at sætte den ind over. Ja, true, det true. Lige, der var pikken, der gjorde den bare derinde. Okay. Skalabang. Det første ikke pikkemål. Men der var pikket til at sætte den ind over. Ja, true, det true. Lige, der var pikken, der gjorde den bare derinde. Boom! Wait, det... Ah, den er ikke inden, jo. Nej. Åh, oh, det... Åh, oh, nej. Nej, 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 ui. Ej. Nej, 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 nej. Show me! Show me! Nej! Nej! Jeg tror lige, jeg redde dig ind, jo. Okay. Jeg tror, okay, nu gemmer jeg, hvis jeg får en freeze, så gemmer jeg den til at se den på pigge, så man kan fjerne den. Den gør ingenting på pigge. Jo, den stopper. Den stopper pigge. Nej. Au. Så. Nej, what? Bimse! Åh! Åh! Det er et mål. Wow. What? Der bliver Bimse altså bøllet. Altså, Dam, han bliver brugt af din. Kalkuleret. Oh, holy shit, et skud. Wait, wait, nej, jeg troede, det var damage, okay, godt damage. Damage, det her, det er damage game mode. Hvordan fanden for? Nej, vent, det er godt. Godt, så må vi hellere begynde at dræbe damage. Var det mit mål? Det var dit mål, ja, jeg ved ikke hvordan, men det var det. Double pinchet, faktisk. Jeg troede, jeg fuckede det op for jer. Oh. Ui. En fræk aflevering. Altså, hvad skal der for Kronobi her, altså? Simpelthen. Mask. Hvordan kan I ramme den sådan? Det er lidt tilfældigt, hvor meget farten får på, når man rammer den der puk. Wait, fuck bolden. Der kommer Darmis Gaming. Oi. Oh, okay. Oh, hvad? What? Der var fart på. Nej, jeg har den der freeze, men jeg glemmer, at jeg har freezer. Jeg er en idiot. Jeg har ingen hjerne. Hvem ser skoer? Nej, nej, nej. Ja! Yeah! Sådan, Bimse! Hey! Rumble-kongen! Pikkemål! Åh, det var meningen. Ja. Hvad? Ja, det er kønne! Hov! Ja, det var det, ja, det var meningen! Hov! Hvad er det der for noget scriptet mål? Hvad, Bimse? Hov! Se, hvordan jeg lige kommer til at... Du hov, så har jeg ikke! Kønne kan ikke begge. Hvordan rammer jeg ikke den? Jeg går på alt. Jeg går ned og gemmer mig ned i deres mål. Nej! Sådan nice. Damage. Bimse! Åh! Oh, ej! Åh, den kører på! Wait! Hvor mange svubber er der? Hvor mange gange kommer den svubber der frem og tilbage, altså? Wait, de fik ikke til mand. Unfair. Åh, oh, nej. Wait. Kommer der op i luften? Oh. Det er min! Oh, det er min! Nej, skal vi bare til at betyde sådan en Jeg synes, what? Det er forkert vej, der var hvordan var den der? Det var mig, der skulle. Hvordan? Hvordan? Du var der? Okay. Damage, damage. Det var bedre, det der, da jeg var to mand. Den kom under Eimen der. Ja, det gjorde den. Så whoop. Og så... Ja. Det synes jeg... Kan vi bare ikke tabe kickoffs, tak? Jeg tror, det er måske også lidt der. Ja. Ej, det er selvfølgelig også... Det er selvfølgelig uheldigt, at han altså, giver falsk tryghed ved at stå på der. Oh. Ej. Det er ikke rettigt med... Det er sgu lækkert. Ja, det var det. Og Bimse, han prøver at smadre mig. Ja, prøv. Nej! Du har godt glemt at kønne. Jomi har den, Jomi har den, Jomi har den. Damis har den. Jeg havde den. Nej, jeg havde pigget.
Det havde jeg også. Jeg tror måske, jeg fik... Den der, man ryger på overliggeren eller sådan et eller andet. Jeg tror måske, jeg fik med pikene. Gør det? Ja, det gør jeg. Okay. Stanger den. Åh! Oh. Aerial touch fra Bimse Gaming. Nej, jeg er simpelthen, vi skubber den op i. Ja, du har den stadig i luften. Masser af boost, skal jeg slet ikke tænke på. Det er lige lidt lækker. Nej, jeg havde ordentligt købet pig i AQ. Jeg ved ikke, om jeg skruer med værsinger. Lige vær med at køre i vores tower. Perfekt tid. Hvem så, hvad fanden? Værsinger skal bedækkes. Åh, Oj! Nej! Ja, selvfølgelig kan få den ikke, altså. 20 sekunder til to mål, det kan godt lade sig gøre. Især når vi har værsinger væk. Oj, det var altså en god redning, det der. Ja, du fik den reddet. Oj, en sol! Ej! Ej, kom igen. Der skal altså bare låse sådan en bold fremad. Wait. Nej, den er frosset. Og så triller den videre. Nej, der er en, der hæver i den. Der er en, der brugte en swooper. Altså, jeg brugte den der ting, når det er David. Oh, wait, what? Ah, den laver du ikke på mig, den der kønner om, når okay, jeg brugte en okay. Jeg er blevet skamet, og jeg vil have mine penge tilbage. Ja, det kan jeg godt se. Der mod. Hvad? Min boxhand er blevet nøffet meget, synes jeg. 53 skarpbombs. Det går opad, hvem så? Okay, så kigger jeg på spectate. Boys. Er I med? Troede du, det var en prank, men så var det ikke. Jeg joiner det tabende hold. Hvordan fanden joiner jeg nu, hvis det er? Holy moly. Var det ikke dem, der fik alle damage'en? Jo, men det er fordi, de er langsomt kick-off. Det er en taktisk kick-off. Nej. Nej. Lidt lavet. Kæft, der var damage. Jeg kan lide det, Xiaomi. That's a lot of damage. Oh my god, det var ikke det, jeg havde råbet på en røg hen. Den. Ja, men det er ikke sådan. Jo. Alle er flade. Jeg rammer ikke. Kom til dig. Jeg er for højt. Okay, hvad er der hul derfor? Ja, vi har stadig masser af damage. Det er godt, at vi er en mand i hulet. Kommer lige. Vi rører over den der vektor. Damage. Ej. Men der er noget, jeg kan komme tilbage til den der. Ej, what? Den ramte ikke der. Jeg troede, den talte. Den ramte kanten. Åh, der er en damage. Hvad sanden, så kommer damage skulle lige over, eller? Hvad sanden der? Hvordan? Fuck! Bolden blev bare tændt. Nej, der var. Vi har fået, vi fik et hul af det. Nej, der var hul. Der var hul foran. Det var det, du det her ramte, så jeg får den så registreret, hvor han ramte den igen. Så den fik ja, det er der stød. Så står han bare camper ved hullet. Kørende af flyvende. Der er pincher den. Den er ikke helt, men kørende rammer den igen. Ja, kan ikke lov til. Godt safe. Aha, damage, eller... Ej. Den går simpelthen lige og jeg rammer helt sikkert ikke værsinger der. Nå, det er uheldigt. Ej, det var ellers en, et showmi mål, jeg havde set det før, altså det der. Der er mål nu, kunne se her. Bum. Der er mål, jeg har demoet damage. Jeg tror, der var payback til det. Pick safe. Jeg var lige på en røg mål, jo. Jeg rammer ikke den her. Okay, vi har kæmpe hul, 35 sekunder. Den var fandme langt ud, det kan I ikke. Jeg tænker sgu AFK igen. Boom. Mask. Ja, det kan sgu ikke lade sig gøre mere. Bum. Det er nogle gode hold. Det er sådan nogle gode hold. Hallo! Jeg er alene mod 3. Det bliver rigtig godt, det her. Jeg er med dig kun. Sådan. Nej! Ej, Bimse. Nyt. Ja, der blev jeg sgu faked. Det er faktisk Bimse ubesejret det game mod her. Godt om med Rumble på, men... Jeg er glad for, at jeg beholder med ham. Det var det, jeg siger. Den mega den der, nu skal vi altså lige bare gå. Oh my god, hvad for lort hold jeg har, man! Ej. Du er i krig, det du skal ikke lide med Vim. What the god? This sees! Ej, altså, kom her. Ej! Han gør alt. Han scorer en der mål for jer. Altså, hvad laver holdet? Derude, ses. det må Bimse som bare fucked. today. Slam. Vi mistede vores bølge der. Ah, for søren. For dem.
Åh, du er fast, men jeg kan lide den. Men jeg tænkte... Ej, det var også fast, det. Sådan. Der er hul. Kæmpehul. Boom. Ja, der. Jeg tror, at det er en eller anden wallhack. Altså, jeg tænker, at det er sådan, respect, de klarer sig ikke skrøftigt. Au. Babe, så kan vi få dig tilbage. Oh nej. Ja. Oh yes. Ingen idé om, hvordan det er. Jeg ved ikke, hvad det der var. Nu begynder Damage at spille som Bimse. Det kan jeg ikke lide. Bimse, jeg har bare ikke lavet en oh my god. Hvordan var det med Joino? Tryk der, hvor det er sådan, hvad hedder det, custom match, og så private, og så join det eller der. Det er fandme god ved demo, det er helt vildt. Helt kogge kommer af. Og han redder også bolden, ej! Åh, han er overkædet vores redning her. Det var sjovt, min redde bolden, jeg tror jeg. Der er ikke noget, den mand ikke kan. Det er helt vores sider, okay, køtte. Så er det. Det er den i hvert fald nu. Hvad, kan man join, eller hvad? Ja, du joiner bare. Oh. Hvordan? Trykker play, og så custom games, og... Join private match. Ja, yeah, det. Åh, oh, for syv satan, der er high der mission. Hey. Hør, I kan ikke tæve os igen. Hør. Simpelthen. Hvis I har et mål på dig. I får en mål. Det bliver simpelthen, det, vi holder nullet. Hey, MC. Hvordan er det din til gengæld, det der? Nej. Kæft, hvor nemt, mand. Og jeg tager det der mål, som at vi har vundet. Det tænker jeg. 1-0. Hov. Kølte vi sammen? Ja. Vi var alle tre sammen. Ja. Det tænker jeg, det er måske lige... Åh, oh, der bliver der lige møffet. Fuck mig, klokken er 1:30 om natten. Ja. Åh. Oh. Sammen spil. Ej. Der er land. Åh, oh, okay. Ej, blok. Har du? Og der er en. Jeg har all damage. Vi skal lige have gjort noget damage her, boys. Ja, jeg har lavet 5. Sådan. Jeg er rigtig god. Det er jo en start. Ej, den er en hurtig ramme. Den har jeg måske... Nej, havde jeg ikke. Det er... Der glemte jeg hop. Det er jo heldigt. Wait, Værsinger. Vi er på samme hold, Værsinger. Jeg ser dig jo ikke, altså. Det er rigtig hurtigt. Hvad jeg er der ikke. Au. Oh, oj. Kæft, nogle redninger altså. Kalkuleret det. Det var du på. Så score på baggrund af det. Ja, det laver jeg altså ikke kunne noget. Åh, der er flere huller. Sådan. Ja, det skulle stoppe på et tidspunkt. Ej, der var et stort hul, synes jeg. Ja, var det var der. Der var plads til lidt. Nej, okay. Så jeg kan huske, da du sagde, at vi skulle lave mere skade. Jeg har ikke lavet mere. Okay, lav mindre skade. Damage. Ja. Det synes jeg lige... Det... Hvor kører du ind i mig? Ja, men det var fedt på at køre væk, jo. Åh. Oh. Åh. Oh. Wow. Okay, det er lort. Hvordan? Sådan. Er du den der? Ja, hver sengen. Kom først på den. Ja. Ui, hvor er det at se. Jeg gider ikke spille med dig længere. Og uninviter har der til alle fremtidige... Åh nej, det går... Det var tæt på det der. Oh, det var lige for jeres... Ja, det havde ikke været kønt. Hvordan? Hvis jeg lige kan vibe. Fanden, skulle det hjælpe? Ja, det... Jeg er pro! Jamen, det du joiner... Det kan faktisk godt hjælpe os. Ja, nej, men jeg gider ikke joiner jer, hvis I er bagud. Jeg er 100% win rate. Nej, men du er foran. De ikke, du er foran. Nå! Det er fordi, de er ved at vinde. Det er derfor, jeg spørger, hvordan det skulle hjælpe os. Det kan det godt. Oh. Det er bimse. Det er en joker, altså. Ja, det er faktisk rigtigt. Kønne, du kan lige gå FK en vibe, så har jo. Nej, jeg skulle have ramt bedre den der. Men! Nej, damn. Jeg har trykket alle fire. Oh. Jeg kommer lige ind og får et win. Kommer lige for en demo. Og et win også, okay. Åh, nej. Hvem skal jeg tage? Wait. Åh! Oh. Ha! Easy win. Oh my god, rent mig. Der er mode. Der er ikke mode. Hej! Hej, hvem så? Nej, jeg savner dig. Hvad var ramme i toget? Kan og i det. Åh, Bimse! Ej! Man kan ikke tabe, hvis man ikke er med. Damage! Ja. Altså, vi vinder lige meget fra den rammer på bunden. Ja, men vi skal lige se, om vi kigger. Skal der få et trøstemål i kælder? Ej, tæt på. Åh!
Achievement unlocked. Damage control. Det er sikkert en masse mørke biler. Win a dropshot without... okay. Hvad? Altså, jeg skulle bare vinde dropshot uden at gøre noget, så... Men du gør da hele 5 damage. Ligesom damage. Det er ikke sådan en stram game, kan man. Oh. I'm sorry, Saki. Nej, nej, rematch. Vi har den her. Jeg tror på os. Der er rumpet på nu. Okay, spændende. Det har faktisk aldrig, det har jeg aldrig prøvet for det her. Nice. Den er... Jeg tror på os. Nej, hvorfor er det, jeg skulle så højt op? Fylder med Xiaomi, det var heller ikke vejen frem. Var det længere vores, der gør det der med potten eller noget? Det er vores hånd. Det er jo godt nok useless i det her. Ej, du skal bare have den ovenpå dig, og så ja. Show me the absolute cunt. Wow, jeg fik ikke engang på den der. Hehe. Der er meget damage. Masser damage. Okay. Well, der er mod. Nej! Det var der ikke. Nej, den rammer lige kendt. Den bliver taget af tornadoen. Magneten er lort. Jeg skal jo bruge magneten. Nej, jeg kan godt lide den der plunger der. Den er så god. Det er bare fyr ned. Det hader jeg. Jeg kunne da smart godt lide dig, Demis. Jeg er vildt med køle. Hvad synes du? Oh my god, og så får jeg turbo på. Altså, du har fuck, nu er jeg vildt sidst i forår. Jeg har kun fået fucking freeze og pike. Den plunger ikke vores. Jeg tror, den skal ramme sådan... Men... Det var måske ikke... Se, den blev jeg. Sorry. Nej. Jeg har brugt plunger til at få point. Ja. Jamen, det er fordi, jeg havde ramt den inden, så den var bare vores i forvejen. Okay, det var... Jeg har fart på. Er der pike. Hvor er der et hul? Nej! Kan den næste gå i der? Hvad er det? Begge to pike. Jamen, hvad skal jeg bare lægge på hovedet? Fucking hell. Hvad skal jeg bare lægge på hovedet? Det er faktisk ret svært at placere. Ja. Der er sgu nok mål. Nice. Hvad bliver sidst? Det er helt klart til vores rute i øjeblikket. Jeg synes godt, den kunne ændre farven, når man rammer den, ja, med den der punch og med plunge og sådan ting. Ja, man skal have ramt den først. Det synes jeg, den har gjort hver eneste gang, da I har brugt den. Nej, det er fordi, vi havde den i forvejen. Det var vores farve. Nej, ikke med var punch. Det? Der er noget, I havde med punch. Den der, det er rigtigt. Okay. Jamen, det er det. Det er ligesom også med jeres der. Ja. Men jeg forstår ikke, hvorfor den ikke gjorde det før. Efter hvad jeg kunne. Ej, wow. Jeg har ikke engang rammer den der. Oh shit. vi ses jo med. God tur. Nej! Så kører jeg klar. Nej, det gør ikke engang. Nu er ingen andre hen. Nej. Der prøver jeg sgu lige teleporteret. Oi. Wow. Lord, hvor meget damage gør jeg? Jeg føler ikke, jeg meget damage i den der. One own goal. Trader. Wow. Jeg outfraggede Show Me. Jeg har det bare som om, like, jeg prøver at rebolte, og så er det bare til at skubbe den væk. Nå. Så det, jeg reader, det er totalt fuck. Ja, det er altid til at lige give den et ekstra skud. Nå. Så min placering bare er garbage. Nej. Ej, noget lige at blive chartet. Oh my god. Boom. Der står lige, hvorfor du kørte højt. Nej, jeg havde en, der var en mening med det hele, hedder det. Nej. Nej. Easy save. Ingen idé om, hvordan fanden det er. Man, det bliver et hard life, når vi har så stort et hul. True. Nej. Magnet, den er dog. Den er svært at læse, men den er også svært at styre, for den der bruger den. Det er sådan lidt... Ej, come on.
Ja. Og dræber de mig? Nej, gør det lidt. Du får i damage, hvis den rammer en kant. Oh! Det får satan da et mål. Simpelthen smukt placeret. Jeg har bolden. Hvordan? Tak, I har ikke en chance. Jeg er backflipper. Han er ikke, du mindgainer ham, eller fra starten. Simpelthen. Mindfucket. Jamen, så plotcher lige forkert. Jeg er så blevet sendt med 1000 km i timen den anden vej. Hvordan damage? Går den væk der? Nope. Close one. Åh, oh, shit, okay. Fuck, wait. Freeze. Jeg har også en køne ud og kørt der. Ja. Ej. Nej. Det er også ligesom om, at hele vores bane er næsten væk. Hvorfor bliver den ikke rød? Jeg tror, jeg nåede at ramme den igen. Jeg ramte den igen. Oh! Der er point. Sådan. Hvad er det for noget baglæns? Oh. Ting, vi egentlig ser på der. Jeg bliver sgu teleporteret. Oh. Okay. Der er lavet en syg hit. Det er vores hjem. Okay, den er bare umulig at redde den der. Jeg synes, jeg er ude og køre stærk ret tit efterhånden. Jeg har fået 3 af 3. Ej, okay, et godt freeze. Oh, nej. Den damage. Ja, ja, ja. Og så skal den bare nedad. Nej, nej, nej. Ja da! Holy shit. Han var muligt, det der var vildt. Jeg tror, han ville lægge sig om på ryggen der, men det ville han ikke. Han slipper bolden. Hvordan er det bare ved at trykke på samme knap igen, man slipper den eller hvad? Nej, nej, ja, det var den der timede bare ud. Nej, okay. Men det er fint, fordi prøv at se, hvad der sker nu. Åh. Oh. Åh. Oh. Træs, hvor bare vinden lige. Der kommer måske til at sende forkert vej. Nej, ja, ja. Det vil jeg ramme mig. Okay. Fuck off. Fuck off. Wow. Not cool. Ah, du står smart, bare defender den side. Sådan damage. Vi vandt rent faktisk. Eller... Jeg troede på os hele tiden. Det var det, du mente. Jeg har ikke engang set den. Jeg havde også mere end 5 skader den her gang. Og den. Au. Au, oh, toxic. Noget bimse kunne finde på det der. Det er godt, når den forkerte vej. Det var forkert vej, eller ikke ramme bolden der. Det er ikke meningen, men det er lige for det virkede. Nej. Easy fake. Men du ramte den jo. Ej, what? Gør jeg det? Er det en fake, når man rammer den? Jeg tror ikke, jeg ramte den. Det er uheldigt. Ja. Nå, lige fandme noget fra på, hvordan er. Det bør, altså sådan er det, når man raider sammen. Så der er bare kæmpe syge start af, altså. Ja. Jeg prøvede ikke at junk målet og skyde den væk. Vi var to, der bare... Vi var tyst, du fik det fat, ja. Ej. Ej, okay. Det var en redning. Davis er on fire, altså. Hvordan er der så meget for mig? Jo. It worked. Der er sgu hul. Der er sgu god damage. Og den. We back. Cool. Og der er der noget damage på vores bane? Det er jeg ikke meget. Jeg tror næsten ikke, der er noget damage. Der er sgu ingenting. Åh, der er pigge. Men der er også frys. God frys. Is på. Wait. Det var ikke det, jeg gerne ville. Men ej, damage, det er voldsomt det der. Åh nej, er det flere pigge? Jeg når ikke at få fat i den. Mate! Man skal bare hoppe i luften, så bare hammer ned. Sorry! For sådan der. Ja, der kom jeg lige. Det var uheldigt. I am flying on the wings of love. Ej, come on! Ej. Du var den ikke ned for det, jo. Ja. Okay. Vigtigt. Nej! Kæmpe vigtigt. Tæt på. Kom her. No! Det er deres. Hvordan? Det er sådan en kønne gaming altid har. Ja, den tager på den frøsen, frosten, hvad det hedder. Nej.
Oh nej, der kommer smæk på nu. Den lille hul. Og så... Sådan! Ja, yeah, tak. Haha, show me, vi skipper bare der. Altså, der er 10 sekunder, det er ikke lang tid, men der er to kæmpe huller. Den kan vi godt få udnyttet. Prøv at se. Men det er når der kommer billedet sidst, det nej. Der er ikke en, det er ikke. Jeg stopper det nu.